prøv at se ham der. Så kommer han bare kørende og siger, se mig. Se mig i min gigantiske snedskraber plov bil. Jeg er bare bedre end jer alle andre. Hej du, det er Comgene, og velkommen til Snow Shoveling Simulator, hvor jeg håber, at jeres stand mindst til vitaminer for min. Den er rigtig, rigtig overskudt. Kan du prøve at se mig stand her? Det har lige været jul, og vi har haft lige præcis 0 sne, der hvor jeg har været i hvert fald. Jeg tror ikke, der har været noget sne overhovedet i Danmark, så det er oplagt, vi spiller et spil, hvor... Hallo? Det er ikke i orden, det der. Nej, jeg vil ikke være med. Det er oplagt, at vi spiller et spil, hvor vi skal skovle sne. Og vi har ikke prøvet nu. Jeg bare ved bare, at der er rigtig, rigtig mange af jer, der spurgte om ikke godt, jeg vil spille det. Og nu er der lige faldet en gave ned fra himlen. Og kan vi finde den? Kan vi være den første, der finder den? Så får vi en præmie. Jeg kan ikke finde... Jeg har ingen idé om, hvor den er. Er det derovre? Er det den der? Hvad er det her med der? Det er et skilt. Det er et skilt. Ham der har... Alt det her, det er jo sne. Alt det her sne, jeg tror, vi skal skovle væk. Og ham her har en eller anden form for ting med en skovl på. Man kan købe sådan nogen her. Vent. Jeg vil også. Hvordan får jeg sådan en her? Baby. Nu er det min. Eller hvad? Er det min nu? Hallo? Nej, det tror jeg... nej, jeg sidder fast. Jeg tror ikke, vi kan få det. Jeg ved ikke, om jeg har mit eget hus eller noget. Det tror jeg egentlig ikke, jeg har. Jeg tror bare, vi skal gå i gang med at skovle noget sne. Så på et har vi et snebold. Og vi skal lige have, når man kan se noget, fordi der er alt for meget sådan her. Men snebold, vi kan kaste med. Og det er jeg rigtig god til. Der er nogen, der siger, at jeg er den bedste i verden til at kaste på snebold. Jeg har aldrig ikke ramt det, jeg sigtede på, når jeg kaster med snebold. Prøv at sigte, ramme lige præcis der, hvor jeg gerne vil. Det er jeg rigtig, rigtig god til. Og vi har en plastikskovl. Okay, hvordan virker det her så? Plastikskovl? Okay, så... Hvad der? Kan den forsvinde, den der, eller? Oh my god, der er meget sne her! Jeg troede, det ville være sådan et slag, og så var sådan en her væk. Prøv at se, det ryger op i min rygsæk her bagved. Hvor der kun er plads til 45. Det er ikke engang sikkert, at vi kan få den her. Oh god, jeg skal klikke mange gange med musen. Det elsker jeg. I elsker, når jeg skal klikke med musen. Se, der kommer mere sne! Hallo? Det er ikke i orden. I elsker at se Comgene for museskader. Og det er bare det bedste. Kom, nu skal vi lige have fyldt den her rygsæk her. Så tror jeg, at vi kan sælge sneen, fordi hvis vi kigger op i højre hjørne, der står noget med snow, og der står noget med money, og der står noget med quests. Ja, du skal endelig give den op med Scarlet Terror. Du har en kæmpe rygsæk. Der er plads til 950. Hold op. Jeg tænker, at jeg kan få en bedre skovl snart, end den her skøde plastikskovl. Der er absolut ikke kan noget. Prøv at se. Baby. Okay, har vi fået den her nu? Nu har vi fået den her. Min rygsæk er næsten fuld. God. Kan vi ikke bare... Nej, nu er den væk. Nu fik vi det. Sådan. Comgene er den bedste. Comgene... Kan vi tage den også? Hallo? Nej. Det var der ikke nogen, der sagde, du kunne få lov til. Der var faktisk lige ved noget. Sådan. Comgene har vundet over den der sneklump. Nu kan vi kun have fire mere. Jeg tager på den der... Okay, sneen vinder. Sneen 1, Comgene 0. Prøv at se det der. Hallo? Det kunne jeg godt tænke mig med til det der. Prøv at se, så fylder den bare sne op. Mig vil også... Hvad får jeg sneen? God. Okay, så jeg tænker, at vi kan sælge vores ting et eller andet sted. Lad os prøve at se. Der er en plow store herovre, hvor vi sikkert kan købe nogle fede ting. Jeg vil have sådan en kæmpe en. Så er der Jim's Shovels. Det er nok det første, vi gør. Vi nok køber nok en bedre skov. Men lige nu skal jeg lige finde ud af, hvem der kunne tænke sig at købe mit sne. Lad os se. Hvis vi nu går herhen til... snebold. Hey Jim, hvad sker der? Jeg har noget sne til salg. Var det noget? Plastik skovl gratis. Sådan en der, $110. $900, det er jeg meget. Torres, $100, not enough money. Thermal pad. Det bliver bare vildere og vildere der. En flammekaster. Og en støvsuger. En lava splitter. Den koster Robux. Det er mærkeligt. De koster Robux, dem her. Okay. Så umiddelbart vil jeg sige close her, fordi jeg har ikke nogen penge. Jim, hvor sælger jeg mit sne henne? Fordi herovre, der må vi kunne købe de her... Prøv at se de her maskiner, vi kan købe. Der er sådan noget Postman Per over det her. Jeg vil have den der. Jeg vil ikke have nogen... Den er også... Den er sød, den her. Den her er cool. Og jeg vil bare gerne have den store her. Hvordan får jeg den? Mig vil gerne have... prøv at se den om... Den er fed. Hvordan får vi den? Hvordan kommer jeg af med mit sne? Det må være det første. Det første må være, at vi skal solge vores sne. Alright. Så vi har... The snow containers. Det er nok derovre, vi kører en rygsæk måske. Så der er også noget den der vej. Eller også er der ikke noget den der vej. Det kan godt være, der ikke er noget den der. Hvor sælger vi? Der er et skilt her. Lad os prøve at kigge på, hvad der står på det. Der står energi den vej. Backpacks den vej. Skovle den vej. Frosty. Hvor læste jeg energi hen? Jeg læste ikke energi nu. Men Frosty den her vej. Hvor sælger man sne hen? Det er det, Comgene gerne vil vide lige nu. Vi må kunne sælge det et eller andet sted.
Ikke også? Skal jeg trykke på noget? Hvad siger, hvad er det der? Come Gina Phil, you don't have a quest right now. I want a quest! Collect 400 snow from the bright purple house. Okay, den tager vi. You already have a quest. Okay, fedt. Nu har vi den der. Nu har vi en quest from the bright purple. Det er det der hus jo. Er det ikke? Jeg tror det. Jeg ved det ikke. Okay, vi er allerede i gang. Vi er allerede i gang. Men vi har stadigvæk ikke fundet noget, hvor vi sælger min sne hen. Hvad gør den her? Setting, vehicle speed, alt muligt stuff. Alright, jeg finder ud af, hvor vi sælger sneen. Og så ses vi lige om lidt. Ah, snemanden vil gerne have sneen. Snemanden har købt sneen. Nu har vi 45. Jeg vil have mere. Jeg har 45 dollars. Det er jo ingenting. Så jeg sælger også sneen. Det er jo ingenting. Jeg skal have meget mere sne. Kostede den første ting ikke 110 dollars eller sådan noget? Det skal have meget mere. Øjeblik. Øjeblik. Vi skal også se. Her kan man få sin rygsække. Prøv lige at gå væk alle sammen. Jeg tror, det er hende, der vil købe. Baby, 4.000 for stjernerygsækken. Hvad, den koster sikkert Robux. Hvordan får jeg den? Øjeblik. Er det dig, vi snakker med om at få de her ting her? Øjeblik. Lad os prøve. Vi, ja. Der var den. Så vi køber den der. Den har vi. Den er gratis. Den er rigtig glad for. Vi køber en medium til 400 dollars. Det er meget sne. Vi køber sådan en der. Vi kan købe... Åh, god. Vi skal trykke så mange gange med musen for det her. Vi køber den der high-tech. Der var 59 i. Vi køber den der present group only. Ah, der er sådan en gruppe, man kan joine. Så får man lidt penge. Og man får noget stof, tror jeg. Det har jeg ikke lige gjort. Group only. Star 4.000. 4.000 sne. Okay, så vores mission lige nu er, at vi skal have skrabet. Lad os prøve at se, hvor meget det er. Rigtig meget. 400 sne her. Lad os prøve at se. Hvis jeg nu skraber her. Står der så? Ja, se, så står der. Så er vi i gang med vores quest der. Hey, Ligen Lars. Se, er der nogen, der har skrevet til Kampina? Fan, record. Jeg skriver, hey dude. Skriver vi. Sådan der. Vi skriver, hey dude. Vi skriver altid, hey dude, når vi møder fans inde i spillet. Sådan. Men nu skovler vi sne, ja. Vi skal skovle 400. Vi skriver, ja. Jeg optager. Der er flere, der spørger, hvordan jeg kan skrive dansk, uden der kommer hashtags. Om jeg har gjort et eller andet særligt. Og ved du hvad? Jeg ved det ikke. Jeg aner det ikke. Jeg har ikke gjort noget. Jeg optager bare. Jeg skriver bare. Og så sker der det. Så jeg har ikke gjort noget særligt. Det eneste, jeg ved lige nu, er, at vi skal have Legoland kommer fra Danmark. Det er rigtigt. Du går lige ind i mit sne. Du går med i sne. Hvis du nu lige giver et nap med her, så kan vi klare det her på 10 minutter. Så kan vi være hurtigt færdige her. Kom, kine, skovl og sne. Vi skal have skovlet 400 sne herfra. Jeg er lidt den der. Jeg får stress at kigge på, hvor langt vi ikke er nået. Ja, hej. Hej, jeg har lige sagt hej. Jeg har lige sagt hej. Legend Lars. Sådan. Nå, den der. Sådan. Nu er vi så langt. Åh, oh god, der kommer mere sne. Det er et spil, der ikke har nogen ende der. Man bliver aldrig færdig. Du har spurgt. Det er det samme spørgsmål, du stillede lige før. Som jeg har svaret på. God damn it. Alright. Min rygsæk er fyldt. Min rygsæk er fuld, så jeg skal herover. Jeg skal herover og tømme sneen. Så går man herover, og så køber snemanden al sneen. Alright, det kommer til at tage... Åh, længe lad os. Hvad er det, den mærkelige sneting, du har der? Sneen har jeg aldrig set i virkeligheden. Den er også fordi det er mærkeligt at tage sneen op i rygsækken og sælge det til. Det er ikke det, jeg siger. Det er ikke det, jeg siger. Åh, hey, hvad hedder det? Hey, yet. Okay, så tager jeg mig om snemanden. Så tager jeg altså min sne. Og easy peasy lemon squeezy. Så har vi 90 penge nu. På så bare. Åh, jeg var så sne. Kan man købe noget for Robux? Øjeblik. Hvad kan vi købe her? Gang 2 money. Instant sell. Det er ret dyrt det her. Gang 2 run speed. Gang 2 vehicle speed. Det er faktisk ret dyrt. Det kunne godt være, at vi skulle... Skal vi ikke købe lidt penge til at starte med? Så vi kan få os nogle gode opgraderinger til at starte. Det gør vi. Vi køber lige den her. Skal vi gøre det? Vi gør lige sådan den her. Sådan så vi lige kan komme lidt godt i gang. Så vi kommer lidt godt i gang. Så ikke kør mig over. Det er for irriterende at blive kørt pænt i år. Hvordan lukker den her? Står der. Sådan der. Har vi lidt penge nu? Nu har vi lidt penge. Nu viser Kom Kine lige, hvem der er boss her. Vi skal have en større rygsæk. Større rygsæk. Isbis, lad mig skyse. Ja. Hvis du lige kommer ned derfra, så Kom Kine kan købe en rygsæk. Sådan der. Den skal vi ikke have. Åh, vi ikke har råd til der. Vi kører den der. Okay. Har vi købt den? Nu har vi købt den. Hvordan får den på? Jeg har den på. Okay, så skal vi have en bedre skål. Vi skal have en bedre skål. Det må være step nummer 2 her. Og jeg tør ikke engang kigge på, hvad de koster, de der plovmaskiner derovre. God, de kommer til at koste så meget. Jeg tror, Ligen Lars og Raspas, jeg tror, de er fans. De er med os nu. Jeg ville ønske, jeg havde noget, de kunne trykke på. Det kunne være smart, men det tror jeg ikke, vi har. Sådan der. Okay, den er gratis. Den er, skal vi ikke have. Vi skal bare have den dyreste, tak. God, det kan vi ikke engang købe. Den næste koster, hvad er den? 2300. Så vi ikke bare sammen til den her. Fordi vi har 1700, vi skal kun bruge 500. Alright. Så hvis vi nu lige
Close. Vi skal have den. Vi skal have den. Hvad skriver han? Can I please get some Robux? Det er ikke nogen velgørenhed, det her. Sådan er der. Så okay. Så nu... Jeg troede, vi havde flere penge end det. Det havde vi ikke. Så jeg skovler lige lidt flere sne her. Spar sammen til næste skovl, og så ses vi lige om lidt. Men bedre skovl. Der er kommet en gave. Der er faldet en gave ned fra himlen, og vi er muligvis den første, der får den. Hvordan får vi den? $302 sikker om gen. Hvor er vi seje? Nu har vi 21. Vi har 2172. Det var heldigt. Alright, så nu har jeg bare... Jeg har fundet ud af en stor ting. Jeg har fundet en stor ting i det her spil. Det er, at du behøver ikke trykke på musen. Du kan bare holde musen nede. Så står den bare og arbejder. Det er mega smart. Fordi så får jeg ikke ondt i hånden på samme måde. Man kunne egentlig lave makro. Jeg måtte kunne lave en musemakro. Du kan få Robux ind på hjemmesiden. Der kan du bare købe dem. Der kan du bare købe løs. Jeg ved ikke engang, om man kan give Robux til en anden en spil her. Men nu mangler vi kun to ture. Og vi mangler kun to ture. Alright, så nu er vi tæt. Vi skulle have 2300, ikke? Vi mangler to ture. Så nu er vi tæt på nu. Se, 62,5% af questen er lavet lige nu. Og vi har næsten 2300, som er det, vi skal bruge for næste skov. I have bla, hashtag before. Okay, det er mega fedt. Rigtig glad for. Okay, jeg fortæller. Jeg vil af med den her skov. Den her skov er skrald. Den er virkelig dårlig. Så jeg prøver lige at spare de sidste penge sammen. Men vi var heldige at få gaven. Det var mega heldigt. Fordi jeg tror, de er jo gode. I hvert fald, når man er starten her, så er de gode at få. Der var over 300 kroner af den. Det er så meget, det vi skal bruge. Okay, jeg tror, vi kan få gjort questen færdig. Se, vi har plads til 30 mere i vores rygsæk, og vi mangler kun 7% af questen. Så jeg tror, vi kommer til at nå det. Everyone, please go play jailbreak. Jeg er lige ved noget. Det ved jeg ikke, du kan se, Ligge Lars. Jeg lige join me. Okay, jeg tror, Ligge Lars vil spille jailbreak. Det skal jeg da lov til. Vi spiller shoveling simulator i dag. Okay, nu gik han. Nu vil han spille jailbreak. Ja nok. Men jeg tror, vi kan gøre questen færdig, og det er cool, fordi så finder vi også ud af, hvad questen egentlig gør. Lad os prøve at se. Vi har plads til 12 mere. Okay, det kommer til at passe fint, det her. Det kommer til at passe awesome. Lad os prøve at se. Så questen er færdig om 3 skovlting, tror jeg. Sådan. Får vi 900? Vi har fået dem. Vi fik 900. Det er mange penge. Det er mange penge, meget flere penge, jeg lige har troet. Vi fik 900 for den quest. Okay, vi skal have en ny quest. Det er stensikkert. Collect 400 stump from the White House driveway. Okay, det vil vi rigtig gerne. Det vil vi mega gerne. Okay, så det vi kiggede på før. Her, Asgaias prisoner fallen. Den er ikke en af mig. Dammit. Det vi kiggede på før. Gå væk med den der. Er, at man kan få... Okay, nu kan vi ikke se det. Passes der. Man kan få... 2x quest rewards for 125 Robux. Det kunne godt give rigtig mange flere penge, faktisk. Det kunne godt give en god portion flere penge. Se, det er sådan en, vi skal have. Eller er det? Nej, måske ikke helt. Okay. Det kan være, vi kan købe noget endnu bedre nu. Vi har 3260. Okay, lad os prøve at se, hvad vi kan købe. Jeg tror ikke, vi kan købe sådan en lille fin Frederik-bil der. Den er cool. Den er mega sej, den der, jeg vil rigtig gerne have. Men jeg tror ikke, vi nåede dertil endnu. Jeg tror, det første, vi køber, er en bedre skål. Og vi kigger på den til 3. Prøv at se ham der. Så kommer han bare kørende og siger, se mig. Se mig i min gigantiske sneskraber plov bil. Jeg er bare bedre end alle andre, og det må man bare give mig ret i. Han er mega sej. Men lad os prøve at se, hvad vi... Hvad? Hvorfor siger sådan noget? I don't know. Lad os prøve at se, hvad vi kan købe. Vi kunne købe... Okay, den koster alligevel 4500 den næste. Så vi kører den her. Vi kører den her nu. Bye. Det er min store item. Har vi den nu? Så... Large push. Okay, så nu kan vi store vores gratis, eller? Den kan vi store der. Take item. Så vi ikke har den på os. Det er smart. Ved du hvad, så store vi lige den anden også. Sådan her, prøv at se. Gør vi lige. Nu viser jeg lige, hvad jeg lige tænker, hvis vi trykker store der. Og så siger take igen. Betyder det sådan? Så ligger den på nummer 2. Prøv lige at se mig. Så summer lige mig. Jeg ved ikke engang, hvad det her er. Og hvordan den fungerer. Men lad os prøve at se. Push shovel. Der skal ikke noget, når jeg trykker. Okay, så vi skal formentlig gå med den her. Vi skal finde Det Hvide Hus. Jeg har fundet Det Hvide Hus. Jeg ved ikke, om I andre har spottet, men Det Hvide Hus, det er det herovre. Og det er det, vi skal fjerne sne fra nu. Så hvis vi nu går herud. Lad os prøve at se her. Lad os lige sikre os, at vi gør det rigtigt her. 400 snow. Tag den her. Skal jeg bare gå igennem? Jeg skal bare gå igennem. Åh, ja, baby! Det går meget stærkere nu. Vi skal have en større rygsæk. Vi skal have en meget større rygsæk. Prøv at se, hvor stærkt det går nu. Det går mega stærkt nu. Det var godt køb. Vi har allerede fyldt den. Prøv så. Vi har allerede fyldt den.
Sådan. Okay. Okay, vi kommer til at skulle have en større rygsæk. Der har kun været 5 sider. Vi skal have en, der kan være flere hundrede i jo. Hvis det skal give mening. Prøv at se den her hilse. Hvad er det du? Hvorfor er der sådan nogle streger din? Din er mere fed end min. Jeg kan ikke lide, de har bedre ting end mig. Det synes jeg er vildt irriterende. Okay, så nu gør vi sådan her. Hallo. Sådan der. Easy peasy lemon squeezy. Tømmer lige min lille bitte rygsæk, som er helt alt for lille. Og så kigger vi på, om vi kan støjne. Vi har $1,050. Jeg tror... jeg er ikke sikker på, det er nok. Dudes. Kom, vi går ind og kigger her. Jeg vil gerne have den næste. Hvad koster den næste? Hey, bassmand. Hvad koster den næste? 1,800. Det skal vi lige spørge sammen. Dammit, det skal vi lige spørge sammen til. Okay, jeg tror rimelig nemt, vi klarer den sidste del af questen her. Det er jo, for vi mangler kun 10%. Og prøv at se, hvor stærkt. Det går med den nye skovl. Det er den bedste skovl nogensinde, det her. Det er den bedste skovl, jeg har haft i dag. Den er virkelig god. Prøv at se, man glør bare. Quest completed. 900 bananer. You don't have a quest right now. I want a quest. Get a quest. Okay, det brune hus. Walkway står der nu. Før der stod driveway. Det her, det er drivewayen. Og det her, det må være walkwayen. Lad os se, hvor er det brune hus henne? Oh god, det er jo mega langt væk. Det er en skodkvist. Det er jo mega langt væk fra snemanden. Det vil vi ikke have. Kan vi cancel den og så tage en ny? Your quest has been canceled. Okay. Kan jeg så tage en ny eller? Get a quest. Det er røde hus. Okay, det her over, ikke? Det er driveway, og det her over. Se, er den fuld? Den er næsten fuld. Lad os lige... your snow is too thick, your phone... Okay, så vi kan ikke skovle sneen ude på vejen. Sneen ude på vejen kan vi ikke skovle. Der skal være en bil. Pas lige på. Du kunne skovle mig ned der. Jeg vil have en bil. Men nu, okay, nu kan vi købe den næste rygsæk. Prøv at se. Penge til kamkin, lige lidt foråret der, i spiser lemon squishy. Sådan der. Yes, baby. Og så kan vi købe den næste. Pas på. De kører sindssygt. De kører vanvittigt. Vi kan købe den næste nu. Jeg vil have den næste. Jeg kunne godt tænke mig at se, hvad den overkoster. Fordi hvis nu kunne købe den der, hvis nu kunne gå direkte til den der, så kunne vi lave en quest per gang. Det tror jeg altså, det er vi nødt til. Prøv at se, den næste kost, den der, koster 5.000. Det vil sige, vi mangler 3.000. Alright, nu gør vi lige noget, som, hvis vi skulle have 3.000 mere. Det koster alligevel en del, og jeg kan ikke engang købe 3.000, men vi kan købe 5.000. Okay, close den der. Det gør vi, fordi så kan vi gå direkte til den rygsæk, der gør, at vi kan lave en quest af gangen. Og prøv at se nu her. Prøv at se nu her, Basman, vi køber den her. Hvad der, kan vi store den her? Equip? Nej, det er den her, vi har. Er det ikke? Er der lige nu? Vi køber den her, bye. Har vi købt den nu? Den er stor. Vent, den her, kunne jeg ikke få en anden farve til den? Nej, har jeg misset det? Goddammit, det koster os 5. Nej, er der lige nu? Equip den her, kan vi... Den, okay, hvis nu giver den en anden farve, kan vi gøre det? Grøn? Måske sort. Kan vi gøre det? Har vi sådan sort ind på nu? Baby. Det ser godt ud. Okay, fordi nu kan vi lave en hel quest på én gang, tror jeg. Så vi kigger her. Står der 400 sne fra Red House Driveway. Er det herovre? Nu skal I bare se her. Nu gør vi det bare. En quest på ét run her. Prøv at se. Skal vi bare fylde den her. Så har vi vundet den her quest. Okay. Så nu løber jeg bare rundt her, eller? Baby, vi skal have en større skovl. Det er et spil, hvor man hele tiden vil have noget mere. Vi skal have en større skovl. Nu er den for lille, den her skovl lige pludselig. Vi er allerede 100. Baby. Okay, så vi skal lave nogle flere quests. Og så må vi se, om vi kan... Jeg ved ikke engang, vi skal kigge på, hvad en bil koster. Vi skal kigge på, hvad en bil til Comkeen koster. Hallo, det er mig, der er ved den røde. Det er ikke til dig. Du kan finde en andet sted og skovle sne, måske. Baby, det går stærkt. Hallo. Okay, vi er halvvejs nu. Og den er ikke engang halvvejs fyldt op. Det var et godt køb med den her spand. For nu skal vi ikke gå lige så mange gange op til snemanden. Men hvis hallo, Alexander. Jeg er Comkeen, er ved det her. Det er Comkeen, der har det røde hus. Du må finde dig et andet hus. Det er irriterende, Alexander. Det vil jeg bare lige sige. Det er pænt irriterende. Okay, så vores quest lige nu er at skovle fortogene for sne. Det er en ret god quest, fordi man skal fjerne 2.000 quest. Og man kan gøre det tæt på snemanden. Der er et fortog lige der, og der er rigelig sne. Der er rigelig sne til min large push shovel. Prøv at se, jeg løber bare igennem her. Og det kan vi bare blive ved med. Men lige nu har vi næsten 5.000. Og jeg tænkte, skal vi ikke prøve at kigge på, hvad en bil kunne koste? Jeg tror ikke... Vi kan ikke tage det der sne nu. Jeg tror ikke, vi er i nærheden af at kunne køre en bil. Men jeg kunne godt tænke mig at se, hvad bare en lille bil. Hvad koster bare en lille bil? Skal vi ikke prøve at se, hvad bare en lille bil koster? Og vi kan jo egentlig skovle sne hele vejen derover.
til. Vi kan bare ikke skovle det sne, der er ude på vejen der. Så vi gør sådan den der. Tager vi den væk. Tager vi den frem igen her. Sådan der. Så løser vi questen samtidig. Vi skal fjerne 2.000 snow. Jeg håber lidt, at det giver rigtig mange penge, den her quest. Lad os prøve at se. Okay, han ser ud som om, han er cool, ham den. Han ser ud som om, cool. Det er ham, der sælger bilerne. Det ser ud som om, det er dig, der sælger bilerne. Den koster 30.000 for den lille bitte bil. 54.000. 85.000. Åh, det er alt for mange penge. Vi skal bruge 30.000. Hvordan skal jeg nogensinde få 30.000, Pelle? Spil, det kan godt til mig at vide. Du lige fortalte mig, hvordan skal Komkin få 30.000? Komkin får aldrig 30.000. Hashtag Komkin får aldrig 30.000. Okay, vi nærmer os at have klaret den her quest. Vi har 7.361 kroner. Vi nærmer os at have gennemført den her quest endnu. Lige nu kører bare det her foretog frem og tilbage. Frem og tilbage. Det var det, han sagde, og alle kunne lide det, og det var en god jul alligevel. Så det er det, vi gør lige nu. Okay, vi er faktisk næsten færdige. Vi er faktisk næsten færdige. Lad os prøve at se. Jeg håber lidt, vi får en god portion penge for det her. Fordi jeg vil have en større skovl. Jeg tror ikke, vi kan gå direkte til en bil herfra. Det ville være vanvittigt at skulle spare 30.000 sammen med det her udstyr, vi har lige nu. Men jeg tror, vi kan købe en bedre skovl, så det går noget stærkere. Det tror jeg, det må være vejen. Det må simpelthen være vejen. 1.400 bananer. Okay, det er okay mange penge. Lad os lige sælge det sne, vi har her. Og så se, om vi kan købe en bedre skovl. Kan man give en bedre skovl? Hvor er den mand i elhænden, når man skal bruge en skovl? Det han kan bruge med sin gevir. Den mandjæl er bare en skovl nogle gange. Og det er bare godt. Det er rigtig godt at være en skovl. Fordi hashtag mandjæl er en skovl. Det gør vi. Hashtag. Okay. Når den her video er slut. Så går I alle sammen ind på den mandjæls kanal. På den seneste video. Og skriver hashtag den mandjæl er en skovl. Det gør vi. Det bliver mega sjovt. Jeg skal også nok selv gøre det. Hvad er det derovre? Så er det der? Der kom mega meget sne herovre. Hvor kom det fra? Hvad? Åh. Hvad er det? Snow is too thick. Kan jeg få det her sne overhovedet? Jeg kan ikke engang se mig selv. Hvad er det, der sker her? Hvad? Der er bare uendelig mængder sne der. Hvad er det? Jeg drukner i sne. Det går ikke. Hashtag, kom kig, drukner i sne. Håber vi skal have en ny quest. Roads. Den kan vi ikke lave nu, for vi har ikke en bil. Så den canceler vi. Og så tager vi en ny quest, når vi lige kan. Sådan den her. Så får vi en rigtig god quest. Okay, den er fin. 200 sne, det er ikke særlig meget. Det er ikke særlig meget. Hey, du må ikke stå der. Solarit ting. Du må ikke stå der. Jim, jeg skal bruge en bedre skovl. Den her skovl her, den er fin, men jeg skal bruge en bedre skovl. 4.500. Okay, hvad koster den næste? Den kan vi godt købe. 8.250. Flappekasteren. Den kan vi ikke købe. Vi gør den her. Jeg vil ønske, man kunne sælge de ting, vi havde købt. Fordi hvorfor skulle vi ikke ville sælge de... Altså, vi skal ikke bruge de andre ting her mere. Nu står vi den her. Og så tager vi den her. Take item, så den er i slot nummer 2. Er I klar? Prøv at så med lige mig. Åh, baby. Den bliver god, den her. Okay, hvad var det for en quest, vi havde nu? Det blå hus. Hvem har et blåt hus her? Der er ikke noget blåt hus. Er der... Hallo? Der er et blåt hus. De har gemt det derovre. Så er det altså svært, når de gemmer det. Jeg vil så gerne have... Jeg vil have en bil. Jeg ved ikke, om jeg nogensinde får penge til en bil. Vi vil have en bil. Okay, så vi skal fjerne fra walkwayen her. Walkwayen, det er den her. Jeg må hellere lige tage den frem, så vi kan se. Okay, så nu har vi den her. Oh god. Det går så meget stærkere. Det er så mega fedt. Der er faldet en præmie ned. Nogle gange så lander de tæt på en. Jeg kan ikke lige se den. Jeg kan ikke se den. Den er der nok ikke. Men prøv at se, hvor hurtigt vi løser den her quest nu. Det er mega god til det her. Vi er mega gode til det. Sådan, quest løs, 3-2-1 nu. Bum. $214. Men det er også en slags, det er snollerpenge, det vi kan rigtig bruge sådan noget. Get a quest, vi skal bruge en quest. Purple House Walkway, hvor Purple House er den? Ingen ved, hvor det er Purple House derovre. Okay, mens vi er på vej, så kan vi jo lige tage noget mere sne med vores sprit nye plager. Okay, det går pænt meget stærkere. Nu skal vi snart have en større rygsæk igen. Åh, det er et spil, som kommer til at tage meget af en tid, det her. Det vil jeg sige, at det var Purple House... Purple House. Snow is too thick. Ja, slap af. Purple House Walkway. Hvis du bare slapper helt af i spillet, så klarer vi lige den her. Ja, vi kan ikke have den. Vi kan ikke have nok sne i vores taske, tror jeg. Prøv så. Nu bliver tasken fuld lige her. Der blev den fuld. Åh, nej. Der. Sådan. Den er fuld nu. Nu har vi ikke mere plads i vores taske. Så nu sælger jeg det her. Og så skal komme Keen farmen helt med. Jeg ved ikke hvad det her er nu. Det er mega. Der er meget sne der. Det må bare kende, der er meget sådan der. Men hvis I godt kunne tænke jer at se endnu mere Shoveling Snow Simulator, så kan I vise det super dem. Vil like, så kommentar lige ned. Jeg tror, vi kan nå videre, en del videre. Jeg tror, vi kan få
jeg tror godt, vi kan komme op og få bilerne. Hashtag Kamgeek kan godt få 30.000. Det tror jeg altså godt, vi kan det ud. Så hvis I godt kunne tænke jer mere, like videoen, smid en kommentar, for selv mig, hvad I synes. Husk at op over på den Mandiels kanal og sige hashtag Mandiel Skov. Tusind tak, fordi I så med. Jeg håber helt vildt meget, vi ses i næste video.